I be back. Let's go! Get down. Du nu klikket ind på Hempe Vlogs, tusind tak for det. Endnu et år, der skal være sammen med Fire Brothers, Tidslinjen og en masse andre. Så det her, det er altså min nytårsaften fra 2023 til 2024. Igen i år holdt vi festen hos Oliver. Alle gode nytårsaftener starter med god mad. Man bliver altså bare lige lidt frækkere, når manden han kan finde ud af at lave mad. Ja, vi er i gang med at lave lidt, der er lidt salat her, og vi har en okseblod der også lavet, så vi skal have blinis med laks og skinke til forret. Og nu ved jeg, hvad I tænker. Hvordan f*** er det, jeg ser ud? Men dresscoden i år var glimmer. Yes, det er fine glimmer, og det kan man ikke engang se, men det er her. Det var vist. Men det vigtigste for os er jo fyrværkeri. Aftens første batteri her. Vi skyder en lille bitte sandstorm af. Så mit første batteri i aften, det er det her Frontline Fire fra World of Fireworks. Det er det, jeg har fået af Hannibal, så tusind tak for det. Nu skal vi ud og fyre det af, så lad os se, hvad det kan. Du nu klik ind på Hannibal Vlogs, tusind tak for det. Er du klar på det, Oliver? Ja, fandme. Det er altså noget af batteri, det her. Det er kongebatteri, det der. Så er du Frontline Fire. Er vi klar på det, bro? Ja, det er Vlogs, ja. Så bliver det selvfølgelig dronningens tur. Og jeg er sindssygt sult, så jeg glæder mig til at spise alt det mad, der er bag mig her. Hvad skal vi se? Det er dronningens nytårstale. Jamen, vi sidder lige her. Thijs er i gang med at læse op til vores regler til dronningens nytårstale. Der er drukspil, så det bliver godt det her. Der er en tår, hun bladede. Alle kender mange andre danskere. Nej! Den 14. januar 2024, 52 år efter, at jeg efterfulgte min elskede far. Hvad fuck, hun overlader kronen? Men tak til de skiftende regeringer. Sygt nok. Første gang jeg så dem, var jeg 7 år. Klistret til skærmen, det var nytår. Deres tænder var så små. For hun er en af vejene. En rigtig guttermand. Margrethe, 83 år, 52 år på tronen. Hun sagde sgu op. Da vi var kommet over chokket, fortsatte vi festen. Nit del fuck. Store fyrværkerishow i Valencia til Las Fejas, da vi var i marts. Jeg skal derhen igen i marts. Det er altså en champagne eller bobbelvand fra Spanien. Selvfølgelig skal vi have det nytårsaften. Dem har vi to af. Sæt jer til bordet alle sammen, så er der bare mad. Til forret, der skal vi have bolinis. Der er laks og skinke. Og så har vi sildevognen her fra mit arbejde. Og så til hovedret, der har vi nogle kartofler og oksekulotte. Jeg er blevet robbed her. Jeg har ikke noget champagneglas. Jeg er uretfærdigt behandlet. Det er fandme noget med godt, det kan jeg lige love jer for. Blinis, det virker altid nytårsaften. Klokken er simpelthen 21.40, og vi skal til vores hovedret. Og det ser voldgodt ud. Så bliver det at spise færdigt lige ud af lille Hannibalsen, der sidder her og spiser stadig. Han er alt for travlt med sit kamera. Jeg bulger. Er du bulger? Ja, det kan man godt se på dig. Okay, slap af. Som jeg sagde, var jeg sindssygt sulten. Hvad er din holdning til din kæreste? Ja, hun er for langsom. Det er ikke engang løgn. Jeg er sindssygt langsom. 3, 2, 1, nu! Det regner stadigvæk udenfor, og det er jo sådan, det er i december måned. Så der er ikke så meget at gøre ved det. Der er en masse her, der fyrer noget af allerede. Det er Fire Brothers. Det er Fire Brothers. Hvad? Er du her? Er du med til nytårsaften? Jeg er med til nytårsaften. Det er faktisk dig, der er hjemme hos mig. Nu er klokken snart 12, så jeg tænker, vi tager 1.2 inch Sizzling Stars her. Og så tager vi den her Mystic Bound. Jeg synes, det er fedt, han ved så meget om det. Det er det også. Det er fedt, han ved så meget om det. Sexet. Han lyder sådan lidt sådan, det er lidt sexet. Ja, det er lidt altså, at han kan. Jamen, at... Det kan vi gøre efter nytårsaften. Noget, der rimer på at drikke sig stiv. Det kan jeg i hvert fald, Thijs. Hvad er det der? Hvad? Det er store fucking batterier, og det er nøjagtigt, hvad vi har til jer. Min
Lige spishak i bikuben. Lige syl i bikuben. Og så kommer bieren. Kommer bieren. Det er bare vildt. Det er bare vildt. Altså, det fortsætter bare. Det er bare fedt og krig, og det er bare bang, og det er bare... Det er bare flotte farver, og det er bare lækkert. Ved du, hvad der er fedt at drikke? En lud af benzin. Er det to lud af benzin her? Ej, du ved alt om krudt herovre. Hvad er det, du siger nu? Han er firework, jeg er brother. det er arbejdsfordeling. Det er arbejdsfordeling. Hvem redigerer? Det gør Oliver. Hvem filmer? Det gør Oliver. Hvad laver du? Jeg er brother. Thijs, han siger, velkommen til den her video, og nu har jeg ikke mere sig. Sådan her, så er vi Antonius. Antonius, start lunden, den er her. Nej, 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 det er et sindssygt batteri, mand. Det er sindssygt, det der batteri. Det er altså bare maskingun, det er. Og nu var der kun få minutter til klokken var 12. 10 sekunder tilbage, så hopper vi altså ind i 2024. Et nyt år, et bedre år, et lige år. 2024. Godt nytår. Husk ud og skrive af. Pyro box die. Just too quick. Car payments in a brand new. Told y'all that I'm 6 foot. With money stepping, I'm 10'2. Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip. Got all the problems with a friend's new. Yeah, I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feeling like Whitney. Quickly, I'm making hits, dog, like I'm in a big league. Yeah, I told him I'ma hit it out of stance. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. That's it.
æd med en smæk på. Den er meget nice. Tak den til approved. Nytårsgården for den. Og kyst. Alle år har en start, en midte og en slutning. Og her kommer slutningen på året 2023. Det her, det var simpelthen vores nytårsaften. Vi har alt krudtet her i baggrunden, vi har fyret af. Der har været sindssygt meget krudt. Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Der er bomberør, batterier og det hele. Vi er altså i gang med at lave Olivers intro nu. Og det her, det bliver så min outro. Så jeg vil sige, kan den her video ramme 300 likes, tænker jeg godt den kan. Ellers vil jeg bare sige, hop ned og subscribe, det er nemt, hurtigt, det er gratis. Tak til drengene, det var fedt. Tak, det var en fornøjelse. Og så vil jeg bare sige tak til Thijs og Alberte. Ja! Du var altså glivet hen på Blocks 2000, tak for det.